Hej Kova. Hej. Skattermus. Skildpadder skulle jeg til at kalde Du kan dig. bare kalde mig skattermus, det hvis du vil det. Hej skattermus. Ej, det er mærkeligt. Ja. Du er dårlig. Og vi spiller Full Classic. Ligesom mig. Jeg er også en full classic. Giv mig lige en full classic, Kova. Prøv lige at køre dig kanten rundt. Ej, Kova, du er en tøs. Ganten rundt. Kova, jeg tror, at det er første gang nogensinde, jeg er færdig i det her spil. Ej, det er det ikke. Nej, det er det ikke. Det er Babe. Den glade gris. Det var Røg du alligevel... i? Nej, jeg har ikke skudt nu. Jeg var en idiot, kan jeg da godt love dig for. Det var du Jamen, også. jeg røg ud på mit første skud. Ja, men man får ikke straf i det her. Det er pis. Ja, men jeg brugte 3 skud alligevel. Det er pis Otto. Whoops. Så du fører med dåser også? Pap, men det her det er totalt nemt hole in one hul jo, men det fik jeg bare ikke. Det var der ikke rigtig nogen af os, der gjorde, kan man sige. Nej, jeg er bare en idiot der, kan man sige. Det er du altid. Lige der var jeg, i hvert fald. Altid siger jeg til dig. Altid en gakker. Gargoyle. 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 Dimitri Jeg er Gargoyle. det, man kalder en gargoyle. Jeg ved ikke, hvorfor man... Jeg ved det heller ikke. Burde man ikke kunne få 9 herfra alligevel? Jo. Wow. Hvis du skulle bare skudt den op af den der. Ja, det burde jeg måske, Bobby. Men det betyder også, at jeg kun er et skud bagud. Et sluttebut. Et sluttebut! Et slut i din bud. Jeg er the tree gang. Har de ikke lavet om på mapsene? Der er der kommet langt flere træer på siderne. Det ved jeg ikke, babe. Jeg ved i hvert fald, du er dårlig i forhold til mig. Jeg ved bare, at det her Jeg fik hul i ikke... kanelen. Jamen, jeg er the tree gang. Nå, det er Altså- derfor, der er kommet flere trees rundt omkring. Nej, er der ikke kommet flere træer? Det ved jeg ikke, Kova. Jeg har ikke spurgt dem. Jeg tror ikke, jeg kan få dårligere. Jeg kan ikke få 3 skud på den Oi! her. Det tror jeg simpelthen ikke, jeg kan. Shit, mand. Hvis jeg bare havde været god, så havde jeg fået hole in one. Ja, hvis jeg bare havde haft lidt mere knallarne på, så havde den været på. Lad være med at knalde Arne. Altså, en på hovedet, mener jeg. Nå, selvfølgelig. Ja. Ja. Holy Røg du i? Ja. Jeg tyrede den bare i vandet. What? Jeg tyrede den i vandet. Kom nu, Kova. Jeg venter kun på dig. Kun på mig, kun på mig. Venter kun på Du er mig. også godt nok også dårlig, mand. Jeg er uheldig, jeg er ikke dårlig. Jeg fik hul i Ejner. Du behøver ikke fortælle mig det, jeg ved det godt. Jeg fik hul i Ejner. Der er altså lavet et eller andet helt om. Du er bare ikke lige så god, som du troede, du var. Jeg har Hvor- aldrig jeg været så røg god, til som jeg en troede, jeg ged. var. Du henter mig på det her hul. Jeg er dårlig til det her hul. Jeg fik hul i 2. Jeg vil gå lidt 3. Og hvis du fortsætter på den her måde, så får du hul imellem dine fortænder. Indsæt sound effect. Nej, det var ikke nødvendigt. Jeg gjorde det selv. Hvordan skal... Tak fordi du forklarer mig. Mappet glitcher, hvis man sådan kigger nedad. Hvad fuck laver du, Kova? Nej, hvad fanden. det, Jeg sidder fast. Men hvordan skal jeg... Kan man lave en trigger her, eller hvad? Hvordan er det lige, man Jeg laver ligger den? fast. Gør du det? Nej, nu rører jeg ud over kanten, gør jeg ikke? Nej, jeg tryller. Triller, Belleye. Ui. Nej, for helvede, mand. Hvorfor Det er er det altså, også tyrter? jeg vil også sige, det er altså lang tid siden, vi har spillet det helt clean, uden nogen som helst modifikationer. Jamen, du har aldrig været helt clean, når vi spiller det her. What? Du har altid været på dopes. Dobie? Jedi Belleye! Yes sir. Yes, sir, kisser. Yes sir. Det er det første hul, du har vundet. Nej, det er det ikke engang. Du har vundet et før også. Nufi. Hvad? Kom nu ind i kampen, Nufi. Der er ikke nogen grund til at sige til mig, at det er det første hul, jeg har vundet, når det tydeligvis er det mit andet hul, jeg har vundet. Er det egentlig nummer 2 måske her? Nej, det er den første. Tror du, jeg er Bobby, eller hvad? Jeg tror nogle gange godt, du kunne finde på at være Bobby. Jeg vil gerne være Bobby. Det kunne være fedt at hedde Bobby. Bare til mellemnavn. Ikke noget stort, bare Bobby. Bobby er egentlig også noget stort. Wow, Kova, du er da sindssyg til det der map der. Holy macaroni, du rører lige så meget som pony som Murray. Du skød måske bare efter mig, eller hvad? Nej, jeg gjorde ingenting. Nej, det gjorde Jeg lever bare livet! Ja! Bobby er en mester! Nej! Jeg siger ikke, det er uheldigt, men det er det. Nej, det var bare for at give den en chance. Ja, jamen, jeg er kun 4 skud efter dig. Du er 80 skud efter, det er meget. Specielt så i betragtning af, at der ikke er 80 skud. Se, det her map, ikke? Der tror jeg faktisk, at du... Hole in one! Hvad? Hole in one! Okay, det tror jeg aldrig nogensinde... Jeg har prøvet at få på det her, hvor man ikke kunne hoppe. Hole in one! Det har du heller aldrig prøvet. Du var meget overrasket. Du er bare totalt low-key glad lige nu. Fuck. Hole in one! Hold lige kæft, Kåre.
Jamen, jeg har jo ligesom luret, hvordan man skulle gøre, ikke? Du har set tutorials, har du, mand. Jeg, Du har set how jeg, to get hole in one on hole 11. jeg laver faktisk ikke andet end at sidde og se hole in one tutorial. Just like 7-Eleven. I have never been in a 7-Eleven before. Yes, you lie, yes. You lie, yes. So lie, man. Hedder prop. So lie, man. Nej, jeg skulle tilbage til starten. Fuck, jeg er en idiot. Kåre, sig det til mig. Sig det til mig, Kåre. Sig det til mig, baby. Jeg er stolt af dig. Nej, jeg gjorde det igen. Du er og bliver en fjolle bavian, ja, det er du da, ja, så. Det er du da, ja, så. Jeg tror muligvis, jeg henter dig nu. I børnehave. Fuck. Jeg har hentet dig. Karameller. Nej. Jeg har hentet dig efter børnehave. Børnehave. Fuck. Jeg fører nu. Gør du det? Ja, jeg gør. Hul 12, det er også det er også udlykketallet jo. Jamen, 13 er mit lykketal, som man siger. 13 er min lykketal. Bordet har vendt, og jeg nu ligger i spidsen. Og hvis du kunne høre et eller andet, der bomber, så er det mig, der bomber min hage ind i min mikrofon. Jamen, du er også bare tykhade. Tykhade. Havde du en tykhage? Nej, jeg hedder bare Bob. Hej Bob. Gå lige væk. Jeg er gået væk. Lad være med at skyde den i hullet hele tiden. Nej. Jeg tror muligvis, at du får svært ved at hente mig nu. Men jeg skal lade være med at være for arrogant, fordi ingen ved... Jeg kan ikke huske, hvilken en kage det er, man skal rømme. Så venter jeg til du har skudt. Boo, ja. Jeg ramte den ikke. Fuck. Jeg siger ikke, at det er uheldigt, men det er det. Jeg troede for en gang skulle jeg kunne vinde i det her spil, mand. Men Nufi, tro mig. Nufi, tro mig. Du er jo mesteren til det her faktisk. Også to er du nok den bedste lige til golf med Werner. Det har du også spillet meget mere end mig faktisk. Ikke meget. Jo. Ret meget faktisk. For at det ikke skal være lyve. Nej, det er ikke lyve. What? Hvor hårdt skal man skyde for? Ikke særlig hårdt. Nej, jeg skød i hvert fald ikke hårdt nok, så kan jeg så sige. Nej, det gjorde du ikke. Men jeg får den på 3. Lad lige være med det. Men det har jeg. Hej. Du skulle ikke give den helt lige så meget, Nufi. Nej. Jeg hader det, når folk kommer med gode tricks og fiduser. Du skulle nok have givet den lidt mere. Jeg vidste, du ville sige det. Jeg ventede bare på det. Det var lige tilpas. Nej. Hold din kælder der, fornuftet. Fornuftet? Ja. Nice. Det var en god strategi. Du kan selv være en guy. Ja. Du kan ikke hente mig efter børnehave. Nej. Øj, shit, går den ikke hurtigere, den plejer? Nej, det jo, gør den ikke. Jo, prøv at se, det er en flyver, mand. Det var rigtig dårligt skud, det der, Kåre. Ja, men du laver præcis det samme. Mit var mindst lige så dårligt. Ej, mit var faktisk bedre. For jeg får en bedre vinkel. Hej. Jeg kunne faktisk godt have hentet, hvis jeg bare havde været en ikke havde været en idiot. Øj, jeg tyrede den lige i frikadellen, mand. Lige frikadonsen. Frikadonsen i min numster. Ja. Ej, jeg tog lige forbi hulleren. Prøv lige at tyr. Is på tyr. Du er så kedelig, mand. Du er så kedelig. Jeg fører kun med 6. Du er en høks. Nu er min heks en eks. Min... Du er lort. Lad være med at gøre det samme som mig. Nej, hvor er du kedelig. Jeg vil faktisk afvente og se, om du var snedig, men... Godt rant. Wow! Nej! Du har tabt en grin af mig. So much karma right there, you know, mate. Mate, du fik karma tilbage i parmaskinken. Men altså, fuck af, rullebånd. Rullebånd, Nufi er en rullemarie. Skriv på videoen hashtag Nufi er en Nej, stop med det, mand. Nufi gets triggered. Hvordan gjorde du det der? Ja, tyret, Kåre. Ja, det ved jeg da godt, du gør. Men det gør det jo ikke mere okay. Nej, men jeg har givet op. Har I givet op? Øj! Jeg prøver bare at lave en curve fever. Det her map, ikke? Det er virkelig det værste, hvis man bare bliver en lille bitte smule utålmodig. Ja, men jeg har givet op. Jeg prøver bare at lave sådan et vanvittigt hul i kadaveret nu. Og jeg... det skulle bare have haft en lille smule mere. Jo. Jamen det er det.
Det var det, jeg prøvede at lave sådan en sindssyg en. Ja, men du kan jo ikke redde den. Altså, hvis du får den 9 på 2, og jeg ikke får den 9 overhovedet, så er du vundet. Nice, det gør jeg så. Jeg får den ikke i på 2, det kræver holy kadaveret for nu af. Og du tog bare den kedelige vej. Det er da ikke den kedelige vej. Men altså, du er da bare en prick. En lille prick. Og jeg vil sige, den er rimelig tæt på umulig, hvis man ikke kan hoppe. Man skal være rimelig heldig, og jeg var rimelig heldig. Så jeg fik den 9 på 4. Bonnehav. Bonnehavet. Hvorfor var det jeg ikke skød Hvor hårdere? er mit doble? Uheldig. Jeg ved ikke, hvorfor jeg føler et behov for at sige, at det var uheldigt, fordi det er du nok godt klar over. Kan jeg egentlig skyde den imellem? Ja, det kan jeg. Ikke langt nok. Fuck. Det er ligesom mellemrummet mellem dine fortænder. Det er ikke langt nok. Det er ikke bredt i hvert fald. Nå, Kova. Har du overhovedet et mellemrum mellem dine fortænder? Jeg kan en fuld kadaver. Ja, det gjorde du da. Kova. Ja. Vi skal spille et map mere, men vi skal ikke spille det her. Det tør du simpelthen ikke. Nej, vi skal spille med samme rules. Så ingen. Præcis. Og så Oasis. Oasis. Men det her hul her plejer jeg faktisk at clutch den på. Hej. Fuck, det var det fedeste hej, jeg nogensinde har fyret af. Hej. Du lød som Hugo. Så er du bagud, mand, igen. Du er fucking dårlig hele tiden, mand. Undtagen til sidst, når det gælder om at være foran, så er du mega god. Altså, jeg skal nok vinde nu, drengen. Ja, 100. Det her, det er noget lort, når man ikke kan hoppe. Ja. Men mindre man laver en Nufi boy. Man laver en Nufi boy. Pop. Gunshots. Testikel. Det er en god ting. Nej, testikel. Det er en god ting. Testikler? Nej, det ved jeg ikke. Det må du bestemme. Det bestemmer jeg så. Fuld kadaver. Ej, det der vildt gardin jo. Gardinet. Kaninet. Lækkert. 5. 8. Jeg er lidt bagud, men bare rolig nu, for jeg tror på egne evner. Bare rolig, det er bare mig. Bare slå Bobby fra igen. Bare rolig, det er bare mig. Bare slå lam fra igen. Al Bobby. Det er faktisk et citat fra... Olsenbanden Junior. Nej, det er det faktisk ikke. Det er fra Klatretøsen. Ja. Jeg kunne ikke huske, hvor det var fra. Prøv at se på... Hvad? Jeg kan ikke huske, hvor det var fra. Nej, det er fra Klatretøsen. Okay, med Julie Sangberg. Frøken Bentner, som ikke er Frøken Bentner, men sikkert er det igen i næste uge. Kova, den her, ikke? Den plejer jeg faktisk at være god til, men det var jeg så ikke den her gang. Nej. Alt for let. Du plejer at være rigtig lort til den her, så vil jeg lige det igen i dag. Det var du. Jeg lå. Fuck, du var ikke logo til den. Jeg strokler virkelig. Jeg strokler. Manokles. Jeg henter nogle livsvigtige point lige. Nej, okay. Ikke mange point. I hvert fald. Nej, jeg er 4 bagud, men bare rolig. Det er bare mig. Jeg skal nok komme tilbage igen. Du er en idiot at høre på. Du har ører. Jeg kan ikke huske, om det er fuld kadaver på den her. Det var det bestemt ikke. Jo, Bobby. Hej. Hej, Bobby. Hej, Bobby. Selv. Hej. Bobby selv. Det ville være et fedt navn at hedde. Bobby selv. Bobby selv. Selfie. Bobby selfie. Shit. Lidt dodgy. Lidt dodgy måske. Ej, hvad fanden, Kova John. Jo, det var perfekt. Du troede, du havde givet den for lidt kadaver, og så gav du den bare lige præcis nok kadaver. Du ligger i et rigtig dårligt sted. Ja, det er ikke så godt. Du bliver nødt til at vinde, hvis du vil vinde. Det var tæt på. Jeg troede, den kunne bobbe. Men det kunne den ikke. Men den kunne heller ikke hoppe. Jeg tror muligvis, jeg henter i hvert fald lidt point her. Ja, vi står lige nu, hvis du får den i nu. Men så er spørgsmålet så, Nufi. Hvis jeg ikke gør, så er jeg stadig en foran, ikke? Nej. Jeg ved godt, det ikke er sådan, det foregår. Nu er du en bagud. Ja, men det er der, jeg er bedst. Bedst til at være bagud. I hvert fald det, du gør mest. I det her spil. Jeg ved ikke, hvorfor du så... Jamen, det er også fordi, du har spillet så meget mere end mig. What? Nå, jeg troede, du helt seriøst lavede den legit helt over. Det gjorde jeg ikke. Du kan røve her. Okay. Det susede for ørerne. Nice. Kender du det der, når man... Jeg er over på næste bane. Nej, jeg røg i det forkerte afløb. Afløb, tror jeg. Oj! Jeg var ved at trickshots only. Hvor mange skud har du brugt? Alt for mange, Bob. Nice. Nej! Nu må den stoppe der fucking lorte lille kant ovenpå. Hvor fanden der? Okay, Nufi, lad mig sige det sådan. Jeg brugte 5 skud, så du er ikke helt håbløs bagud. Jeg kan ikke huske. Den over til højre, er det ikke? Jo. Det er det ikke. Jo. Nej, det er fucking ikke den, mand. Jeg rød ud sandet. Nej. Det ved jeg godt, jeg gør. Nej. Slap nu af, Bob. Nej. Slap nu af, Bobby.
Morfar. Det er onkel morfar. Den er fucking meget nemmere, den her, når man ikke spiller med de der retarderede bolde. Den er fucking meget nemmere, når man ved, hvad det handler om. Bare de der retarderede bolde der, men det er noget lort. Jamen, jeg tror virkelig, den her bane har jo altid været min hadebane. Jeg har altid givet den fuld kadaver, og i virkeligheden, så skal man næsten ikke engang gøre noget. Jeg giver den bare fuld blæver, mand. Gør du det? Fuld bæver. Fuld bævertænder. Oj! Tæt på hul i kadaveret! Nej, hvad laver jeg? I hvert fald ikke hul i kadaveret. Nej, det gjorde jeg ikke. Du skal bare køre den rundt om kanten, Kåre, så er den der. Oj, shit. Ja, men mit problem var, at jeg kørte forkert. Brand. Lige! Vi står lige! Ulige. Vi står ulige. Og selvom vi står helt lige, faktisk. Shit mig lige der. Shit mig. Hvad? Shit mig. Nej. Shit mig lige. Lige i buksen. Du får den i. Nej. Nej, den kan du faktisk Men ikke. jeg skyder dig væk. Gør det, du tør ikke. Jeg tror. Ej, vi røg står samtidig, mand. Hvad? Hey, high five. Nej. Nå, men ja, der var en eller anden, der high fivede mig. Ja, En eller anden trist idiot. Ved du hvad? Cool. Jeg har en ny approach til den her bane der. Ej, jeg skal den for lidt kadaver. Nå, det har jeg ikke alligevel. Jeg faldt ned. Du ved, jeg står og venter, tænder. Så venter på. Lo. Bobby. Jeg håber, du falder ned. Ej, hvad fanden, mand. Du er der bliver en kæmpe. Jeg håbede godt nok. Hvad? Yes! Yes, endnu mere, yes! Oh, shit. Nej, jeg får den i nu, Nufi. Men du fører. Folk, de sover herhjemme. Og jeg råber, som om jeg er skræmt. Jeg får den ikke i. Lille barn med hagesmæk på. Nufi, du har hagesmæk på. Siger, at jeg er en stamme. Jeg gav den alt for meget jo. Nå, jeg er 3 bagud, men prøv at høre, Nufi. Brøndby har før været bagud og tabt. Det har de et par gange, ja. Det er de fleste hold, der har tabt. De har før været bagud. Er vandet ikke lavet om? Cool. Plejer vandet at skvulpe? Nej, det ligner mere, det er sådan noget fark noget. Hvad hedder det? Fuck. Ja. Tog? Tog, ja. Er det ikke rigtigt? Jo, det er virkelig mærkeligt. Jeg røg Det er ikke som ud om, det er lavet om. første kadaver. Øj, er der ikke også sådan en anden bold hos dig? Sådan, der er sådan en skyggebold. Nej. Min det er sådan, som om, at jeg er helt væk. Helt rested. Øj, jeg kan hoppe. Ja, det kan man i vand. Det sagde du ikke til mig. Jeg gjorde det bare for sjov. Ja, jamen, jeg tænker, at du efterhånden har spillet det nok til at vide Nej, det. du har spillet det mange flere gange end mig. Det kan godt være, men derfor har jeg stadig fortalt dig det på et tidligere tidspunkt. Åbenbart, ja. Men ja, det virker sådan, som om, at det er sådan helt fucky. Fucky. I like you, honey. Okay, nu bliver det lige lidt for mærkeligt. But I like you. Don't ligge med. Nå ligge. Det vil jeg gøre næste gang jeg ser det, så vil jeg slikke dig på panden. Se, det er mærkeligt. Så bliver der nok ikke nogen næste gang. I fear you. Hvad? Jeg frygter dig ikke. You feel me? Wow. Hvorfor gjorde du dog det? Fordi at det er en snydekode. Snydekova. Det er jo fordi, jeg gerne vil have det tæt. Jeg Jeg tror, jeg lader være nu. Må jeg lige indrømme. Jeg tror bare, jeg laver den Segra her. Bobby D. Det var jo ikke mere sikkert. Nej, cool. Lad mig sige det sådan, jeg fører nu. Gør du det? Du smed din føring. Jamen, jeg gjorde det, fordi jeg havde det sjovt. Du har det jo ikke sjovt. Jo, jeg tror det er Nu, for det er aldrig sjovt at tabe. Jo, hvis man ved, man vinder. Det er så derfor, jeg hader at tabe i FIFA, eller ikke hader at tabe. Men jeg hader at tabe i FIFA. Ja, du rage-quitter i hvert fald ofte, når du gør det. Jeg har aldrig rage-quittet. Nej, men så slår du PlayStation bagefter og siger, jeg gider ikke spille det lort igen. Nej, men det er fordi, du ødelægger fuldstændig min statistik ved, at jeg taber hver eneste kamp, jeg spiller mod dig. Nå, nu snakker vi ikke om mig. Nu snakker vi også bare om... Nej, prøv at høre, jeg spiller 500 kampe om dagen jo. Jeg spiller måske en hver uge. Jeg kan ikke finde ud af det her map. Jeg rører ud hver gang. Nice, jeg flunkede op. Jeg kan finde ud af Jeg det ved nu. ikke, hvor jeg skal hen nu, Fie. Hej. Nej! Hej. Nice, det var tæt på at være nice, faktisk. Okay, jeg fører. Det var ikke rigtig nice, men det var tæt på. Øj, shit, man. Ja, jeg lavede præcis samme. Jeg vil bare overlægge i den der over. Nå, i sandet. Jeg vil overlægge i bangarerne. Bankerne. Så ved jeg ikke, hvor meget jeg skal give den jo. Det var perfekt. 22,5 grad.
Bangerne. Jeg glæder mig også til, at du tager en chance, som jeg gjorde. Men det der, det er nyt. Hvad for noget? Man kan ikke... jeg klunkede op. Nej, du gjorde ikke det. Det er din taktik, der. Nej. Jeg plunkede seriøst op. Ja, det har du gjort. Men det er da nyt, at man ikke kan se pyramiden i baggrunden. Den loader ikke. Nå, det er jo bare fordi, du ikke har sat render distance op til 25 chunks. Seriøst, jeg kan ikke finde ud af det her hul. Nej, du er også dårlig. På fuld tid. Sådan der, ind i munden på dig. Yes. Den Vent, er... prøv at kigge. Nej, gå og kigge over til højre. Der er en kagemand. Nej. Hvad? Nej. Kan du ikke se den? Nej. Der står en kagemand. Hvad snakker du Oven på om? pyramiden. Eller oven på den der. Jeg aner ikke, hvad du snakker om. Der står en fucking kagemand. What? Hvor mange skud brugte du? Ja, der er 4. Men jeg er tilbage. Jeg røg ud. Der er en Nå, kagemand der ovenpå. står der en Ja, kagemand. kan du ikke se det? Jo. Hvad Men fuck jeg laver tror, du den snakkede der? om op Det på er nyt, pyramiden. ja. Nå, nej. Det var fordi, du sagde op ved pyramiden. Og så var jeg sådan lidt... Øj, hvad? jeg røg helt vejen Det der, ind. det er episk. Det er det vildeste skud. Ja. Og så var det heller ikke vildere. Hold nu kæft, ikke? Koma. En kagemand på thumbnailet. Og så det vildeste skud nogensinde som titel. Clickbait. Nej, jeg kom til at lave et lille lorteskud. Ja, det gør jeg også i starten nu, Fisse. Du skal ikke være ked af det. Du skal ikke være ked af det. Clickbaitede du også i starten? Ja, altid. Nej, i starten på YouTube, ingen clickbait. Jeg anede ikke, hvad det var. Men så igen, der var heller ikke nogen visninger overhovedet. Nå, du var i mål. Ja. Nå, så du fulgte min vinkel, da jeg så Ja. kameramanden? Nå. Sner det også på din skærm? Eller er det bare en løs forbindelse, jeg har? Nej, jeg tror, det er sådan en partiklerkode, hvis... Partikler! Partikler. Bare testikler. Nu, for det er kun, når man går i bad. Hvad? Ja, det er rigtigt. Det er også lidt mærkeligt at sidde og sige sådan noget, ikke? Ja. Yeah. Jeg må Det- indrømme, jeg har en lidt anden approach til det her map, end du har, må man sige. Helt afgjort. Og det var en Meget bedre bedre. approach. Wii! Du henter mig nu. Efter børnehave. Gør jeg det egentlig? Hvor er mit æble? Det gør jeg da ikke. På Nej. nogen som helst tænkelig måde. Shape Fører. or Jeg form. fører med 2. Shape or form. Jeg kan aldrig huske, hvordan man spiller den her. Du trykker bare på den. Disco Dennis. Hvad er det, kaldte du mig det? Disco Dennis, hvorfor er det, vi bliver ved med at gøre det her? Vi prøver igen, Koval. Vi prøver igen. Nej, du er så kedelig, du er. Jamen, jeg havde på det her tidspunkt allerede givet slip på aftrækkeren. Så gør jeg det også bare selvfølgelig efter dig. Men på den Nice. måde vinder jeg ingen slag, jo. Jo. Det gør jeg måske alligevel, fordi du var en 1. Jeg var også en 1. What? Vent, hvad skete der der? Jeg foretog et hop. Ja, det var en kant, du ramte din fucker. Nå, for den der. Nå, for gadavret. Jeg er på kant med loven. Det må man sige, du er. Ush! Ush, Jeg håber, du fucker op det gjorde jeg. i går. Vi står lige nu. Fy. Du er sygt underlig. Øj. Der kom du vist lidt for højt op, Bettelord. Ja. Bettelord. Fuck. Nej! Lige på kant Arne, mand. Jeg har fundet den perfekte vinkel for at få hole in John. Ja, ikke hul i John, vel? Nej. Gadavret. Men jeg er i mål. Jeg er i mål. Olle. Jeg er Emil. Hej Emil, jeg er Mathias. Ja. Fuck. Jeg Tre. håber, du har det okay. Med at tabe. Jeg Nå, siger du ikke, at du har fyrer tabt nu, men jeg siger heller ikke, du har Du fyrer vundet. den Kan du- bagvendt, hva'? Nej, jeg gjorde jeg. Nej, det gjorde du nemlig ikke, din fucking lille tøs. Gjorde du måske det? Ja, det gjorde jeg, men jeg også missede. Nej, det gjorde jeg. Jo, jeg gjorde. Jeg missede. Nej. Jeg missede din gizzer. Giza mi zorza. Fuck, jeg faldt baglæns, mand. Nice, jeg er stolt af dig, Nufi. Du kan vågne op i morgen og tænke, jeg har udrettet noget stort. Og med ham der, Mathias, han er noget lort. Han er faktisk ikke særlig rar. Ikke et rart menneske. Det er du heller ikke. Jeg er bag en fod. drikker mylder til dig. Jeg vil have bag en fod, Kova. Hvad vil du? Har du bagt en fod? Ja, jeg var bag en fod. Det var rigtig dårligt skud, det der. Jeg håber faktisk lidt, jeg kan komme tilbage på en eller anden mås. Det kunne du ikke.
Du kan bare skyde den ind i den. Nej, du skulle... Ja, okay, det er fint nok. Hvad, Kova? Hvad ved du, mand? Prøv at se her. Det her skud, det er vinderskuddet. Bum. Jeg vandt. Jeg fik flest point. Kova. Ved du, hvad du har vundet, Nufi? Retten til at sige, at du gerne må tage os ud. Nice. Ja, Vi vil gerne sige tusind tak, fordi jeg kiggede med på den her video. Hvis godt kunne tænke jer at se det igen, så smid et like.